Sommeren er her, og det er hyldeblomstsæson, og det dufter bare af sommer. Du kan lave hyldeblomstsaft, du kan tørre dem og putte dem i din te, men du kan altså også putte dem ned i din plantemalker, og det skal vi gøre i dag. Vi åbner plantemalkeren og tager kurven af, og vi skal have lidt ingredienser i den. Vi skal bruge omkring 100 gram cashewnødder. Så skal vi have hyldeblomst i, og jeg har bare klippet en ordentlig bunke blomster af stilkene. Vi skal have noget citronskal i, så den bliver dejligt frisk. Vi skal også have en lille smule salt i. Så skal vi have det hele tilbage. Ned i plantemalkeren skal vi have noget vand, op til mellem minimum og maksimumstregen. Så skal vi have 2 spiseske ahornsirup i. Og så skal vi starte plantemalkeren. Og så start. Vi starter lige med at tage stikket ud. Lad os kigge, hvad der er i kurven. Det er en meget tynd pulp, når vi bruger cashewnødder og blomster, men det er helt perfekt, hvis du skal bage eller lave kagecreme. Hyldeblomstdrikken kan holde sig i køleskabet i 5 dage. Så er den klar til at komme på køl. Og så har du en dejlig sommerdrik. Så hælder vi vores færdige drik her over is, for den smager bare bedre, når den er iskold. Det smager virkelig lækkert. Ud og find nogle hyldeblomster og hjem med dem i plantemalkeren. God sommer.